Hej, så Nikolaj. Ja, Kasper. Vi skal ud og besøge nogen. Ja, vi skal til at sætte et helt nyt koncept i søen her i Speedline. Vi skal ud og besøge nogle gutter, som faktisk ikke bare nøjes med at gå og makke ud i skuret og så videre. De har en YouTube-kanal, hvor de udgiver, de laver guides og alt muligt lige, og de laver ride-outs og samler egne strenge og kører nogle ture og noget. Så dem skal vi op lige og se, hvad de ruder med sådan en lørdag eftermiddag. Så ja, det bliver mega spændende. Skal vi ikke bare se at komme afsted? Lad os gøre det. Kanon. Køreskolevognen. Hej, drenge. Hej så. Kan kigge lidt på det? Ja. Hvad sammen, den kører allerede? Ja. Jamen, vi kommer nu. Som folk måske har gættet, så er det de gave gutter, kendt fra YouTube, TV2 Echo. Det er faktisk også, der er sammen med berømtheder i dag. Ja, det er totalt faktisk. Kasper. De gode produkter. Din ungdomskæreste. Den ser man ikke så tit med. Nej. Han har nok også stadig kønnere. Men lidt faded. Jamen, der er lige lidt at gå i krig med herude, hva'? Ja. Det er godt at have nogle sager. Ja, lige nok. Hvad er processen med joggen her? Vi har lige smidt en PVL-tænding på den anden dag. Så ved vi ikke helt, om vi skal have noget mindre karburator på, fordi vi er ikke sådan helt vildt cylinder på. Nej, hvad sidder der på nu? Hvad fanden er det? Top Performance Racing Gold Line. Okay. Hvad er det? Det er støbejern, en ring, ikke? Ja, støbejern og så en simpel ring. Ja, skyllekanalen, dem er der i hvert fald nok, ja. Skal vi sætte stille op i kontakten? Ja, så er der også lortet indstillet. Ja, hvad sidder der på karburator? 28 mm racing. Vi har prøvet alt fra 80 op til 104 og op til 130. Hold op. Og så får vi noget STX RT bare til den. Ja, okay. Der er remmeskiver. Så skal vi også skrive den på alle skjoldene. Nå ja, det var noget med det. Havde I gang i noget indsamling? Ja, vi har fået doneret nogle penge, og så er min mor, hun vil gerne skrive på alle skjoldene. Det var nogen tæt på 300 navne på. Hold da. Hvad endte den på? Det er over 7.000. Hold da. Okay, så I burde lige kunne nå i mål. Hold da. For det meste af pengene bare det blev brugt til den her. Fordi det er det, folk har doneret til. Ja, selvfølgelig. Det er jo meget til ligesom at være tro over for det og så. Men hvad er det så over YouTube, eller hvordan? Jamen, vi har faktisk bare gjort det over MobilePay. Ja, okay. Men det er folk, der ser jer på YouTube? Ja, så ja, okay. Ja. Nogle af vores venner, de har doneret noget. 10 kroner, så kom der et navn på skjoldet. Ja, okay. Og beløb. Ja, det var fordi vi tænkte, at der kom ikke særlig mange donationer, men 281. Ja. Må man så få et navn per tier? Nej. Så bliver det bare større og større. Og så kommer det beløb, du har doneret, det kommer så til at stå under. Men undtagen dem, der har doneret 500 og over 100, det der... Ja, det kommer på frontskjoldet, vi snakkede om. Ja. Altså bare sprittus, og så noget klarlagt henover. Ja, sådan noget i den stil. Og så skal det jo skrive det. Jeg tænker, det er derfor mor kommer ind. Men det var det, vi tænkte, hvis det bare var sprittus, så hvis der var nogen, der købte den, så kan vi altid få det af igen med noget i blandet. Jo, ja, det er selvfølgelig. Men skjolden, de er faktisk fine til en. Ja, lidt ridser sådan en 1500, der tænkte vi, det var sådan rimelig. Hvor får du skjolden egentlig? Det er her. Ja. Det der skjoldet. Så er jeg jo på YouTube her for nylig, at I har lavet noget ride-out inden I kørte blandt andet rundt ind i Randers. Ja. I var fandme der mange. Hvor mange var I? Jeg tror, vi var 35-40 i alt over hele dagen. Mødtes nede i Maja, så kørte vi til Hobro. Mødtes nede på havnen. Så kom der en eller anden mand på en scooter, og så spurgte han, hvad det her det var. Jamen, vi filmede bare ude og køre og sådan noget. Vi troede, han kendte YouTube-kanalen. Så spørger vi ham sådan, hvad ser du egentlig de gave gutter? Hvad er det? Hvad er det? Ja. Her var han, som var bare lige ude på en hyggetur med os. Hvad er der ellers er grej, hvis vi skal kigge os lidt omkring? Der står en gammel Maxi herovre. Gammel Buk Maxi. Standard. Hvide stjernefælde. Har du så fået den helt store tur, eller? Nej, jeg købte den sådan. Okay. Jeg har en gearmaskine, jeg byggede den med. Okay. Og helt i Aalborg, han spil. Og så kan jeg se et par hotter.
En hot. Ja, det er min. Fix. Den har fået de store operationer, kan man sige. Og selve udseende motoren ikke som rigtig blevet pillet ved. Ja, men altså selve indmanden, det er standard krumtop fra da den blev købt. Så er der noget Malossi Sport, 70 kubik. Noget Malossi Multivar fra T. Hansen. Og så en 17,5 på linje. Det er egentlig det. Og så ubegrænset lige, og så en Voka. Sabotage, knæk, det er det. Resten er standard. Ja, så tror vi, der er noget gammel Ja, gearing i. den er rigtig gammel, den her. Ja. Så vi tror, der er gammel gearing i, for den går 84 nu med 5 grams, og med 6 grams der har vi målt den til lidt over 91. Okay, det er alligevel vildt nok, du kan nå det ude i indkørslen. Det er selvfølgelig ikke noget, jeg ligger og kører på vejen på. Nej. Holder den pænt i forhold til den der mark, I ligger og kører rundt på? Ja. Og fed branding der bagpå. Jeg har også Speedline.dk. Det er helt gammelt, det er OG. Ja, OG, ja, præcis. Jeg har egentlig tit spekuleret over, sådan som det her, er det bare fordi det er uoriginalt, eller er det fordi, at den ikke er klikket ordentligt sammen? Jeg tror, at jeg er den gamle, der er 2 pærer i den her, så den kan ikke komme ind over det her. Som du kan se, så skal der være mellemrum, ellers så kan jeg ikke få den på. Så derfor jeg har lidt overvejet at købe en original ved Speedline.dk, fordi så passer det lidt bedre, ser lidt bedre ud. Ja, min den passer sgu fint nok. Den holder sig udenfor i regnvejr. Den er ikke sådan lige så køn lige nu. Men det er fordi jeg er i gang med at sælge den, og så købe en JG FS. Ja, vi har da malet nogle hvide felter sådan lidt på den, og den har fået nogle nye skjolde. Så har den lige fået en gammel landerøv på sådan lidt. Så er der jo SFX'en morgen, Mikkel. Vil du lige holde, så det bliver jeg nødt til lige at tjekke ud. Sådan en havde jeg jo engang. Ja, men det var jo dengang Hebo. Det var Ja, det, man skulle have. Det vil være mange år. det var det, man havde i hvert fald. Og det er den, der er kendt på at kunne køre en lille bitte smule på baghjul, eller det er det noget andet? Det er den her. Det er fandme en fed maskine. Det sidder i hvert fald godt på. Ja, den har en flot form også. Det kommer tilbage til mig nu. Og så lige McDonald's-koppen nede i den der holder der. Jeg lavet et par gange. Den var jo ny. Ja, min den var jo ny. Ja. Sprint nice. Sprit nice. Fandme var flot i Repsol, da den var pæn. Nej, det er ikke så galt det der. Det kunne være værre. Ja, det burde have været pæn. Lad os nu være helt ærlig. Går vi ud til dem, der ikke har det Ekko-abonnement. Hvordan kom det egentlig i stand med Ekko der? Jamen, det startede med, at vi har lavet sådan en klip der gik viralt det der med bedre om bacon og det. Ja. Det er fandme lærerstyle, men det er fandme den fedeste følelse i hele verden, men det er lige så fedt som at rykke diller. Det er kraftedeme, det er bedre om bacon. Det er bedre om bacon. Det er bedre om bacon og det. Ja. Så skrev ham der Mathias lige pludselig på Instagram, og så skrev han, at man måtte komme ud og lave noget video. Fandme måtte klippe med fart på. Hvad med alt det her, de gave gutter og sådan, altså hvad er ligesom konceptet i det? Er det bare Ja, det er fedt. Ja. bare have det følt? Hjælp folk. Sådan, som I siger, nu prøver vi lige at gøre det på værkstedsmåden. Ja. Så viser vi det på virkelig sådan. Ja, på den vi har jo rigtige. ikke, ja. Ja, Alle, der har alt det grej der. nej, præcis. Vi tænkte, det var sjovt nok at lave. Ja. Så skal vi bare lige have jobbet ud og køre. Jamen, hvor langt har den igen? Jeg tænker, vi bare lige indstiller den så godt vi kan til at starte med, så lige få den ud at køre lidt. Og så får vi skrevet de navne på skjoldene. Lidt ting på cellen eller sådan et eller andet. Der er en som kanalknader eller et eller andet. Hvordan går I klasse sammen i skole? Vi gik på Maja skole sammen, har vi gået i klasse i 10 år. Okay. Og så er 3 år så begyndt på trade med Anders og uddannelse til mekaniker. Så I bor jo alle sammen tæt herpå. Ja. Hvem står for at redigere videoerne? Nej, for det meste. Det er bare iMovie, og så kører det. Ja. Nu er det jo lige rødt ind på radaren, ja, så vi kunne også godt tænke os at brede det her koncept ud, og så komme videre ud med det, og komme ud og se andres værksteder, og ligesom høre deres historier, deres tilgang. Og det vigtige et eller andet sted, det er kærligheden til det der, og fællesskabet omkring det, og så er det sgu lidt lige meget, om man har et professionelt setup, eller man står og skruer ude i laderen, eller hvordan man står inde på sit værelse, eller i køkkenet, eller hvad fanden man gør det hen. Ja. Der står opstår altid et fællesskab omkring det, og det er det, vi sådan lidt skal prøve at vise med det her. Ja. Fik vi sat gang i sæsonen af Vis os dit grej. Vi har besøgt de gave gutter i dag. Tusind tak, fordi vi må komme og besøge jer, drenge. Vi efterlader selvfølgelig et link til gutternes YouTube-kanal i beskrivelsen. Har I et eller andet, vi skal komme og kigge på, I synes kunne være spændende at få med på vores kanal, så send os en e-mail på info@speedline.dk og skriv
vis os dit grej i emnefeltet, og så fortæl os lidt om, hvad det er for noget. Så indtil vi ses igen, stay tuned, peace out, ses.